Velkommen til Dancom TV og til TV Sjælland. På hovedstaden, kanal hovedstaden, der hedder vi Dancom TV. På lokalkanalen, der hedder vi TV Sjælland. Vi sender på rigtig mange forskellige tidspunkter, hvor sendetider det står henholdsvis til højre og til venstre. Hvis I har lyst til at lave TV hos os, så skal I være rigtig hjertelig velkommen. Vi vil forfærdelig gerne have så meget lokalt som overhovedet muligt. Vi vil også gerne høre, hvis der er, I laver nogle aktiviteter. I kan enten sms til mig på 40 50 30 50, eller gå ind og sende en mail, og det kan I gøre på dancomtv@gmail.com. Denne udsendelse den er sponsoreret af Herzegovina i Tivoli. Premiere, de har haft premiere på et nyt fly, der bliver sat ind på destinationer. Premiere, de vokser og vokser, og det skyldes ikke mindst, at charterbyråerne, sådan nogle som Aarhus Charter, Brage Tours og Sun Travel, at de bruger dem og finder på nye destinationer. Hvis I skal ud og rejse, kan det betale sig og bestille toldfrie varer, inden I tager afsted. Og det kan betale sig at købe en altanpakke med en hel masse få små flasker og gin og tonic og lidt spillekort. Og så bestil også slik til børnene. Og en anden ting, der er en god idé, det er at bestille sololie. Der er et stort udvalg af sololie, og så kan I sidde derhjemme i ro og fred og finde ud af, hvad for noget sololie I skal have på ferien. Og når I så skal hjem, så kan I bestille varer til dem, der har kørt jer i lufthavnen eller som har vandet blomsterne. Lars, hvad er Primera for noget? Primera er et forholdsvis nyt dansk-islandsk charterselskab, som startede her i Danmark for 4 år siden, og som er medlem af Primera Travel Group, som er en sammenslutning af en del rejsebureauer her i Danmark, Norge, Sverige og Finland og på Island. Vi flyver charterflyvninger primært ud af Danmark og Sverige. Finland og Island flyver vi også på. Og det er de traditionelle chartermål, vi flyver til. Vi har kunder som Brage Tours, som er internt i vores kompagni. Så flyver vi også for de øvrige turportører i Danmark og i Sverige. Brage Tours, er det fordi I ejer Brage Tours? Ja, Premier Travel Group ejer Brage Tours. Og de benytter selvfølgelig hovedparten af vores flykapacitet. Men der er jo mange ting, de ikke kan bruge, hvor jeg så kommer ind og sælger til de, hvad skal vi sige, konkurrerende turoperatører i Danmark og Sverige. Så Aarhus Charter, som er kollega til Brage Tours, dem hiver du fat i, og så siger vi, har nogle ledige sæder på de her afgange. Ja, altså det kan man godt sige. Vi gjorde det, at vi tog kontakt til Aarhus Charter og fik en god snak om fremtiden. Og for at flyve hele Aarhus Charters flyprogram, så var vi nødt til at få et ekstra fly hjem. Luksusproblem? Det må man sige ja til. Og det var en glædelig begivenhed, at vi nåede at blive enige om det hele. Og i dag står vi jo så her i Aalborg Lufthavn, hvor vi blandt andet skal flyve ud af til sommer 2013. Men hvor langt flyver I? Fordi nu står vi her i Aalborg Lufthavn med et kort, der rækker hele verden rundt. Og nogle af charterbyråerne praler af, at de flyver fra Aalborg, og Billund og København. Ja, altså det er jo de kendte destinationer, charterdestinationer, vi flyver til. Og det længste, vi flyver heroppe fra Aalborg, det er til Las Palmas. Det er til Sharm el-Sheikh. For Aarhus bliver det så til Tenerife. Og det bliver til sommer kommer vi til at flyve til Cypern, og en ny destination for Aarhus Charter bliver Mytilene, den græske ø Mytilene. Ellers er det de gængse destinationer af det græske øhav, Egypten, Tunis, Kanarieøerne og Spanien, og så flyver vi også ud til Punta Delgada på Azorerne. Vil det sige, at dit job består i, at hvis Brage Tours og Aarhus Charter ikke fylder op, så ringer du rundt til alle mulige i Aalborg-området, og så siger, at kunne I tænke jer at komme ud og flyve? Ja, altså sådan hurtigt, så er det på den måde, det foregår. Men det, så let går det jo nu ikke. Men altså, vi har jo vores kontakter igennem mange år til de forskellige turportører, både fra Startur og fra Spisrejser. Og så har vi jo en anden stor kunde her i Aarhus, som hedder Sun Tours, som flyver på mange destinationer i Europa. Men ellers så har vi jo et netværk, og så snakker vi med hinanden, og så fylder vi flyene op. Og så til sidst har vi
så lavede vi et helt sommer- eller et vinterprogram. Men det er jo et kæmpe puslespil, fordi flyene skal jo ikke flyve tomt nogen som helst steder, og inden for charterbranchen kan man prale af, at I er de mest miljøvenlige, fordi der er næsten 100% belægning. Det er jo korrekt. Min opgave i første omgang er at få flyene op at flyve mellem 12 og 14 timer i døgnet. Det næste er så, at det er så rejsebureauerne, der skal sørge for, at der ikke sidder 10 passagerer i flyet, men at der sidder 189 eller 148. Og det har vores forskellige samarbejdspartnere været ret gode til. Så vi flyver med en belægning, der ligger omkring 95. Men de kunder, I har, de siger, at vi kan godt tage 80 sæder, vi kan tage 80 sæder, og så tager vi de andre 80, så er der 15 tilbage. Hvad så, hvis det er, at de ikke kommer med og fylder de 80 sæder op? Ja, det er jo således, at vi laver de kontraktaftaler, at de garanterer for alle 80 sæder, som du nævner. Og der skal de altså betale for alle 80, uanset om de så kun sælger 50, 55 eller 60. Men det er jo klart, at hvis de ikke sælger alle 80 i en lang periode, så får både turoperatøren og herefter får vi et problem. Fordi hvis du ikke får nogen penge ind, så har du heller ikke råd til at fortsætte. Så iblandt er det jo en opgave, at man prøver at hjælpe hinanden. Så det er derfor, at Bragetours, Aarhus Charter, Suntours, de har folk siddende og så siger, ej, vi mangler lige 14 gæster her om 4 uger til Las Palmas. Hvad gør vi? Ja, altså det kan man godt sige, men jeg tror ikke, det, så typisk er det ikke. Man holder det inden for sin egen 4 vægge og sørger for at få dem solgt, uden at henvende sig til dem. Nej, det mener jeg heller ikke, at de gør, men hver især har nogle folk siddende, og så siger, nu skal vi jo ind med 500 kroner i rabat, ja, eller med en flaske champagne på vej ned, ja, eller noget ligger med. Præcis. Og det er jo det, vi oplever på Tekstil og alle mulige andre steder. De gode priser tager afsted 8 dage fra 1995. Det er jo fantastiske priser, både med flytransport og hotelophold. Men der er Bragetours jo gået en anden vej og så sagt, hvis I bestiller hurtigt, så får I rabatter og prøver så vidt muligt at lade være med at give sidste øjebliks rabatter. Det er rigtigt, og der må du nok hellere have fat i Bragetours for at få lidt mere nøjagtige informationer ud af, hvordan de gør det. Jeg sælger sæderne til Bragetours eller Aarhus Charter, Suntours og hvad de hedder alle sammen. Eller hvad der nu har lyst til at købe sæderne. Ja. Og så stopper jeg der, og så skal jeg bare sørge for, at flyene går til tiden. Der er en god service ombord, og der er noget godt mad at spise. Bragetours har gjort det ufatteligt godt igennem rigtig, rigtig mange år, og det gør det stadigvæk. Og her i sommer, hvor det regnede, der manglede man steder, hvor gæsterne kunne komme hen, simpelthen fordi alt var udsolgt. Og Bragetours, de har den filosofi, at hvis man bestiller i god tid, så får man rabat. Så I kan altså risikere, hvis I bestiller meget sent, så er der ingen rabat at få, og I får et hotel, som I måske ikke er helt tilfreds med. De flyver blandt andet fra Aalborg, hvor der er gratis parkering. Her i Kastrup, der koster det 250 kroner for at holde i 8 timer. Peter, Lars har lige sagt, at du havde et nemt job bare at skulle fylde sæderne op. Jamen, så er det jo dejligt, at man har rigtig mange glade kunder, der gerne vil ud og flyve. Så er det ikke nogen stor sag at fylde det her op. Det her fly, det er noget helt nyt, og så er det jo en premiere på en eller anden måde. Ja, det er det. Altså, det er jo premiere på mange måder. Nu starter vi med at flyve fra Aalborg og fra Aarhus med det her fly, hvor vi supplerer alle de afgange, vi har fra Kastrup og fra Billund. Så selvfølgelig er der premiere i det her også, men jeg ser også selve flyet som en premiere. Nu har jeg været med i charterbranchen i mere end 25 år, og når man kigger på interiøret i det her fly, kigger på sæderne, så har jeg aldrig oplevet så meget komfort og så meget benplads i charterfly, som vi ser med det her fly. Så det er virkelig et step ind i fremtiden, som Premier Air har taget med det her fly og den måde, som det er indrettet på. Men det er vel også det, I har efterhånden vendet gæsterne til, at det at starte i lufthavnen skal være en positiv oplevelse, og det at være i flyet skal være en positiv oplevelse.
Det skal jo i det hele taget være en positiv oplevelse at komme på ferie lige fra stort set man kører hjem fra og til man kommer hjem igen. Vi er involveret i en hel masse imellem, altså hvad der sker i lufthavnen, hvad der sker i flyet, og selvfølgelig specielt hvad der sker nede på rejsemålet, når man kommer derned. Men vi er glade når nu, at folk er glade, når de kommer hjem igen og har haft en rigtig god oplevelse hele vejen igennem. Da man i sin tid startede på at fortælle, at nu skal vi flyve fra Aalborg, så var der mange, der sådan trak på smilebåndet og så kiggede sådan lidt mærkeligt. Men der er en helt speciel grund til, at gæsterne kører til Aalborg. Ja, det er det. Altså, punkt 1, så har man gratis parkering i Aalborg Lufthavn. Det er i hvert fald et stort trækplaster, fordi det koster jo rundt omkring andre steder. Men Aalborg Lufthavn er også tilgængelig for mange, specielt i den nordlige del af Jylland, men der er også mange i den vestlige del, den østlige del, som når Aalborg Lufthavn stort set på samme vis, som man når andre lufthavn. Så det sammenkoblet med den gratis parkering gør det selvfølgelig attraktivt at flyve i Aalborg. Er det billigere at flyve fra provinslufthavnene, end det er fra København for jer? Man kan sige, at dybest set så er der jo en basispris, når vi er ude og købe fly ind. Der er nogle ting, der er lidt dyrere i København omkring afgifter og sådan nogle ting. Det er ikke store penge, vi taler om der, så der er ikke en stor forskel på det. Det vil være stort set samme prisniveau, uanset hvilken lufthavn man flyver fra. Peter, hvor flyver I til her fra Aalborg? Ja, vi flyver her nu her til vinter. Den her vinter, der flyver vi til Gran Canaria. Vi flyver til Sharm el-Sheikh nede i Egypten. Vi kommer til sommer, kommer vi med nye muligheder. Med Zakynthos, med Santorini. Vi kommer med Kreta, vi kommer med Mallorca, vi kommer med Rhodos, vi kommer med Tyrkiet herfra også. Så det bliver mange rejsemål til kommende sommer. Så mange nye rejsemål er der også imellem? Det er der, ja. Det er der til første gang, vi flyver Santorini og Zakynthos op fra, så det er nyt for os. De andre har vi fløjet med kan man sige, små dele af fly indtil videre, men det er så først nu for alvor, at vi er fuld gang med eget fly herfra. Det må være svært for jer, når I vokser hele tiden fra 8.000 til over 100.000, så at disponere flysæder. Det kan godt være, at det lyder lidt svært, men det er jo det, vi kan. Det er det, at vi bygger vores virksomhed på. Det er, at vi er gode til at disponere over de flymuligheder, vi har. Vi er gode til at lave flyaftaler med Premier Air, med andre flyselskaber også. Og når vi først har lavet aftalerne, så er vi gode til at disponere over det og få det solgt og få det planlagt rigtigt. Så hvad er proceduren, når I sådan en måned før en afgang finder ud af, der er 62 pladser, der ikke er blevet solgt endnu. Hvad gør man så? Jamen, dem skal vi helst have solgt i en fart. Og det er klart, at så må vi ud og gøre lidt opmærksom på, hvad det er, vi har. Nogle gange, jamen, så er vi ude og banke på hos hotellerne nede sydpå og spørge efter nogle gode priser på tingene, så vi kan måske give et godt tilbud. Andre gange er det også spørgsmål om at måske lave nogle forskellige tiltag, pakke nogle ting ind i rejsen, der gør, at det er attraktivt at rejse. Vi laver mange sjove ting i bagtures, udover kan man sige, den normale gængse charterrejse, men vi er også gode til at pakke andre ting i det, som for eksempel en uge på Mallorca, hvor at man laver vinsmagninger med Laudrup Vin dernede, og alle de vinhuse på Mallorca, som de nu arbejder med. Blot et eksempel ud af mange på, hvad vi kan lave af sjove ting til at krydre den gode gamle charterrejse. Men heldigvis har I mange lojale gæster, som flyver igen og igen, og som ved, at vi får rabatten, når vi bestiller meget tidligt. Det er jo et af hovedpunkterne i den måde, vi gør tingene på i Bravetours, det er, at vi vil gerne præmiere dem, der bestiller i god tid. Så er man ude i god tid og bestiller sin ferie, uanset om man skal afsted i maj eller juli eller september eller om vinteren, så giver vi gode rabatter til dem, der bestiller i god tid, endda særdeles gode rabatter. Plus, at man kommer til at bo der, hvor man meget gerne vil. Ja, det er jo det. Altså mange gange, det har vi jo set, specielt nu her den forgangne sommer her, hvor at det er jo 10.000 vis af danskere, der er gået forgæves, fordi der ikke var rejser at få i sidste øjeblik. Og så ud over de, så er der jo 10.000 vis af danskere, som måske ikke lige har fået et ønskehotel, de gerne vil have, fordi det var udsolgt. Så udover at man får en god rabat, når man bestiller i god tid, så har man også valgmuligheder, når man kan vælge lige præcis den ferie, man gerne vil have. Hvad med julen?
Jamen, den står jo for døren, må vi sige. Nu ser man julepynt de fleste steder efterhånden. Nu er vi lige kommet igen med et par lufthavn her, hvor der har været pyntet godt op, både i København og Aarhus, og nu her i Aalborg er det også på vej. Og julen står i år til at blive en kæmpe jul rejsemæssigt, fordi der er så mange fridage, som der er. Det er det, man kalder en lønmodtagerjul her, hvor at der er mange fridage. Man har faktisk meget ferie i forbindelse med julen i år, og det betyder ekstra pres på rejserne, og det kan vi tydeligt se, at der er forskel på julen i 2012 i forhold til, hvordan det har været de senere år. Taler medarbejderen jysk eller dansk? Begge dele. Vi er meget internationale i vores firma her. Aarhus Charter er et rejsebureau, der har 25 års jubilæum i 2013. Og de har gennem årene fået 5 Danish Travel Award, der er rejsebranchens klap til de dygtigste folk. Ulla, hvad er det, I gør i Aarhus Charter siden, at I 5 gange har fået Danish Travel Award? Ja, vi passer rigtig godt på gæsterne. Vi har jo eksisteret i 25 år, og vi gør os umage hver dag for at tilrettelægge sådan en god ferie for den enkelte gæst. Prøv på stadig, vi kan sætte dem i centrum og sådan passe lidt på dem og give dem tryghed og give dem nogle gode oplevelser. Er det moren, der kommer op i jer? Ja, det er det nok. Det er det nok. Vi går lidt ind på, vi kigger på detaljerne, og vi gør os umage. Vi prøver virkelig på at gøre os umage hver dag for at gøre det godt. Vi synes, at folk det er en dyrbar tid, og man bruger mange penge, så vi ser som en stor ansvar på vores skuldre og tilrettelægge nogle gode ferie. Ulla, hvad var det, der skete i Aarhus Lufthavn? Det var, at vi synes, vi trængte til en ny destination ude for Aarhus Lufthavn. Vi har jo de 3 vinterdestinationer nu her til Tenerife og Madeira, Fuerteventura, og så får vi Cypern og Kreta, Mallorca, Sakintos og Santorini. Og så synes vi, at vi skulle have en lille græsk fin ø, og det bliver så Lesbos, vi har taget på programmet som rejsemål. Sådan et lille rejsebureau som jeres, hvordan finder I sådan nogle destinationer? Fordi der må jo kræves meget for, at kunderne kommer hjem og er tilfredse og tilfredse og tilfredse. Ja, vi gør det også. Vi har 82% genganger i vores bureau, så det er noget, vi er rigtig glade for. Så når vi vælger et rejsemål, så gør vi det med omhu. Vi har sådan et 12-punktsprogram, der skal opfyldes lige fra politisk ro og mange andre ting. Og der ved jeg Eva og Else og andre firmaer, så tager vi ud gang på gang og kigger. Det er ikke sådan lige med det samme, vi tager vælger rejsemålet. Det går et stykke tid. Men det, der er allervigtigst, det er, at vi selv skulle kunne lide det. Og så finder vi de små, hyggelige hoteller rundt omkring. Og det er så det, vi har gjort nu her. Og så når jeres faste kunder siger, Ulla, hvor skal vi hen i år? Det spørger vi dem om hvert år. Og så lytter vi til dem. Ja. Vi har sådan et spørgeskema, vi spørger, hvor kunne I tænke at rejse hen næste gang? Og, ja. Det er så det, vi kigger på. Men vi skal selv kunne lide det jo. Ja. Men det er utrolig flot, at I kan gøre det. Hvilke lufthavn bruger I mest? Ja, vi er jo blevet en hele Jyllands rejsebureau, så vi bruger jo Aarhus, hvor vi har 7 destinationer fra. Så har vi 4 fra Aalborg, og så har vi 4 fra Billund. Så vi spreder os gevaldigt efterhånden. Vi startede jo for 25 år siden i Aarhus Lufthavn, og så har vi valgt de andre lufthavne til. For det vælger vores gæster, de vil jo selvfølgelig helst flyve for de lufthavne, de nu er tæt på. Og i Aalborg Lufthavn er der en speciel service med gratis parkering. Ja, det er noget, der dur. Det er noget, der dur. Det er folk gevaldigt glade for. Så Aarhus kommer nu og lancerer halv pris på parkering. Ej, hvad lækkert. Ja. Ja. Hvordan fejrer I jeres 25 års jubilæum? Ja, det er det, vi næsten er i gang med nu. Ja, det er starten på det. Ja. Det bliver til næste år. Vi synes, det er en fin anledning, hvor vi nu laver det. Vi har lavet sådan en stor flot kontrakt med Primera Air og det her flyvende pressemøde i dag. Primært er 2-cifret millionbeløb, har vi lavet kontrakt med. Så det glæder vi os. Så det er lidt af fejringen i dag. Og så fortsætter det nok et helt år, fordi vi elsker at fejre ting. Vi synes, det er herligt at komme ud og flyve i dag. Hvordan startede det? Det startede jo for 25 år siden i Aarhus Lufthavn. Og jeg tør jo næsten ikke sige, det hele i 65 startede det faktisk, hvor jeg gik på rejselig skole på Mallorca, hvor Simon Spies underviste mig. Det var faktisk der, jeg blev grebet lidt af, at jeg også vil have mit eget, sammen med min søster Jette, et rejsebureau og min gode medarbejder. Og min bror er jo også med i dag. Han passer lufthavnen i Aarhus. Hvor meget havde du med Simon Spies at gøre? Var du en af hans morgen? Jeg godt nok kom fra en lille landsby, da de hørte, at jeg skulle til Mallorca. Der var det ikke så populært. Men vi var 93 på den skole, og jeg var den eneste jyde. Og jeg blev ansat
Jeg var en af de få. Det var flot. Der var to danskere blandt andet, og jeg var en af dem. Ja. Så det var godt. Og han var jo genial, fordi I kom ned og betalte for at bo der, og for at blive uddannet. Og for så arbejdede vi, mens jeg har betalt for skolen. Ja. Men i hvert fald, tillykke med 25 år. Tusind tak. En lufthavn er ikke bare en lufthavn, eller også kan en lufthavn være anderledes. Det er de i hvert fald i Aalborg. De har været nede i gågaden med 40 blåmalede kufferter for at gøre opmærksom på, at de eksisterer. Og så laver de ellers alt muligt andre forskellige initiativer. Så det er faktisk deres egen skyld, at de har succes, og der er flere og flere, der rejser fra Aalborg. I sin tid, da det var, at charterbyråerne de havde pressemøde og fortalte, at nu skal vi flyve fra Aalborg, så var der mange, der sådan sagde, fra Aalborg. Men de yder en utrolig god service over for alle, og så er der gratis parkering. Folk kører meget langt for at holde i Aalborg og parkere gratis. Her i Kastrup, der koster det 250 kroner for at parkere i 8 timer. Vi skal til at flyve fra Aalborg. Hvad skal I? Det var reaktionen, da det var, at der var nogle charterbyråer, der lancerede Aalborg som sted. Men efterhånden, så får I flere og flere kunder. Ja, det går rigtig godt med udvidelsen af kunderne her i Aalborg, og vi tilskriver succesen to væsentlige ting. Det ene det er, at vi har brugt ret meget krudt på at markedsføre Aalborg, og så har vi gratis parkering, og det glemmer vi aldrig at nævne. Og det tiltrækker altså passagerer meget langt væk fra. Vi har haft 30.000 gæster i 2011 fra Region Syddanmark, som i virkeligheden har passeret alle jyske lufthavne for at komme herop og flyve fra Aalborg. Det er vi rigtig glade for. Og det er til trods for, at de kan holde billigere de andre steder i forhold til med benzinpriserne og så videre, ikke? Så man bruger måske det, det koster, eller det, man sparer i benzin. Ja, de kan jo ikke holde billigere nogen steder, for der er ikke andre, der er gratis. Nej, men jeg ser på, at det er benzinforbruget, ikke? Ja, altså man vil hellere bruge 400 kroner i benzin for at køre frem og tilbage til Aalborg, end man vil smide 400 kroner ud på, at bilen bare holder og kigger ind i lufthavnen. Men selvfølgelig for langt de fleste er det faktisk en væsentlig besparelse på rejsen, at man kan holde gratis her. Altså er man væk i 14 dage, så det ligner det jo faktisk 1000 kroner, man kan spare bare ved at have bilen til at holde gratis. Og så har I et andet motto, og det er, vi vil gøre alt for jer. Ja, det gør vi. Altså vi går det populære sagt, hedder, vi går ind og tager ejerskab på ruten. Altså vi opfatter ikke charterselskaber og flyselskaber som kunder her i lufthavnen. De er vores partnere, og vi skal fighte lige så meget for, at de får succes på deres rute ud af Aalborg, som selskaberne gør selv. Så derfor putter vi penge i markedsføringen af ruterne, og så sørger vi for, at selve håndteringen af flyene her i lufthavnen og den kundeoplevelse, kunderne får her, at den er tip-top, så de kommer igen næste år. Det mener vi er vores opgave. Men har det ikke også noget at gøre med, at man opfatter de tre lufthavne, der er her i området, at dem opfatter man som én, og det vil sige, at man meget hellere flyve fra en af sine egne lufthavne? Jo, men altså, vi ved jo, at jo tættere du kommer på Aalborg, jo flere passagerer er det jo, der vælger feriedestinationen ud fra, om man kan flyve fra Aalborg. Så der er en meget stor loyalitet her i nærområdet, men vi lykkes jo at udvide vores nærområde hele tiden. Altså i området omkring Aarhus, der har vi 3 år i træk fordoblet kundepotentialet, eller ikke kundepotentialet, men kundeandelen, som flyver på charter ud af Aalborg. Så det siger jo lidt om, at vi skal bare gøre endnu mere for at fortælle, at vi er her. Men det har vel også noget at gøre med, at charterbyråerne de har turet springe ud i det, ikke? Fordi nu ved jeg, at Thomas Cook de kommer her ned også, inden de skal til Punta Cana. Ja, de var her i sidste uge med et fyldt fly. Med premiere? Ja. Nej, men det gør, det eneste, der kan få charterselskaberne til at smide mere kapacitet til op til Aalborg, det er, når de kan se, at den foregående sæson, der kunne de få udsolgt, og det er jo solgt til fuld billetpris. Så derfor er vi jo nogle gange ude i, at charterbilletten måske kan være lidt dyrere for Aalborg end fra Billund for eksempel, men det er jo det, der gør, at vi får mere kapacitet til næste år. Så vi er inde i en rigtig god spiral. Det, der tæller mest, når vi snakker med charterselskaber, det er simpelthen resultater, at de kan se, at der er simpelthen en kundebasis her i Aalborg. Men hvad er det, der gør, at I kan vokse så meget mere procentvis end alle andre? I må have en eller anden politik. Jamen, vi markedsfører os. Vi tror på, at vi skal ud og fortælle, at vi er her. Altså, da der var finanskrise i 2008, hvor det startede, der var der jo flere af vores kollegaer, som sagde, nu holder vi lige lav profil indtil finanskrisen er over, så er vi klar igen. Vi gjorde faktisk det modsatte. Vi tredoblede vores markedsføringsindsats og gik ud og fortalte, her er vi. Alle de her steder kan I komme hen fra Aalborg Lufthavn, og så husker vi selvfølgelig altid at fortælle, og så er der gratis parkering.
det ser jeg selv som den væsentligste forskel i forhold til vores gode kollegaer, og det har virkelig vist sig, at det var en god indsats. Berlingske Medier, de har så mange kontakter til rejsebranchen, at de kan komme med nogle rigtig gode tilbud. Sisse, Berlingske Medier er fantastisk aktiv, og i alle de blade, I har, der har I annoncer for forskellige rejser. Hvor mange forskellige rejser har I? Ja, vi har gerne over 80 forskellige rejser, og det er jo noget, der både går ind og dækker kulturrejser, det er badeferier, det er storbyferier, det er aktive ferier. Så der er mange forskellige typer rejser. Der er en speciel grund til, at vi står foran Operahuset. Ja, fordi vi har nemlig også givet vores læsere en unik mulighed for at komme ned og opleve verdens store sopran, Anna Netrebko, som der skal ned og lave en meget sjældent opført russisk opera, Tchaikovskis Jolanta, som der bliver opført her til januar måned. Og i den forbindelse, der har vi så fået arrangeret en speciel rejse, hvor man kommer ned i 4 dage i Barcelona, og udover at komme ind og få denne store opera-oplevelse på deres store opera-scene, så vil der også være mulighed for at kunne komme rundt og opleve den meget spændende by, som Barcelona nu er med dens arkitektur osv. Men foregår det på den måde, at man tilmelder sig jeres tur, og så bliver man guidet rundt med en rejseleder, eller er man på egen hånd? Der er dansk rejseleder med på turen, så man bliver holdt i hånden hele vejen. Og det er også interessant, fordi at man er med en guide, som der både kender til byen, men også har en stort kendskab til de operaer, som man kommer ned og oplever. Det må være et spændende job, du har, fordi opera er én ting, og charterrejser er noget helt andet. Jamen, det er også meget spændende at være så heldig at få indblik i så mange forskellige rejsebureauers mange produkter og deres måde at arbejde på, og gå ind og skulle finde så mange forskellige tilbud, som der dækker enhver smag. Nu er det sådan, at man jo ikke behøver nødvendigvis at være abonnement på vores aviser, men man kan også bare blot ved at besøge vores hjemmeside, gå derind og læse mere om rejserne og kunne tilmelde sig sådan der. Der er mange firmaer, der allerede har bestilt plads til firmaets julefrokost. Dem, der ikke har det, kan nå det endnu. Og et af de steder, der er meget eftertragtet, det er Herzegovina i Tivoli. Ivan, allerede nu er firmaerne begyndt at bestille julefrokoster for at være sikre på, at de overhovedet kan komme herind til jul. Altså, Tivoli er kendt som virkelig madmaker og underholdningsmaker. Så i år, faktisk, vi har allerede fået nogle aftener totalt optaget. Vi plejer de weekender, altså 3 weekender, det vil sige 6 dage hver, i faktisk et år siden forud. Fra sidste år indtil i år, det har været altså forudbestilt. Så det kører godt, det gør det. Laver I nogle specielle aftener med underholdning, hvor det er, at enkelte personer og ægtepar og små grupper kan tilmelde sig? Ja, det har vi. Vi har en speciel menu, hele aftens menu, med specielt tiltag og med underholdning. Hele aftens arrangement, den starter klokken 19, og det slutter klokken 02. Så der er lidt til enhver smag. Denne udsendelse var sponsoreret af Herzegovina i Tivoli.